sammen. Jeg vil gerne lave sådan en video med, hvad jeg har købt i Matas. Så det første er sådan en... Ja. Sådan en her lille creme, jeg har fået i... Men jeg ved ikke, om man kan sige, at den er købt i Matas, fordi at... Ja, for en kat. Det er fordi, at det er sådan en, jeg fik i en Matas julekalender, men den er dufter ret godt. Jeg ved ikke, om I kan se sådan. Så har jeg sådan en her ansigtsmasker. Peel-off-maske. Det er sådan en gelé, man skal hive af efter noget tid. Så sådan en her fugtmaske. Sådan der. Den er også ret dejlig. Sådan en... Der er sådan noget dørsmør og glycerin i. Mærkeligt navn. Så har jeg sådan en skrubbemaske. Også fra Matas, der står den der. Der har melis og mælkeprotein i. Rigtig godt for huden. Og så har jeg sådan en rensemaske. Kan jeg godt se det der? Ja, det kan jeg godt. Og så har jeg sådan en her neglelakfjerner. Ikke særlig god neglelakfjerner. Ikke køb, men den er ikke særlig god. Fik noget min mor så. Og så har jeg den her øjenmakeupfjerner. Ikke til vandfast øjenmakeup. Og så har jeg den her deo. Deodorant fra Nivea. Sådan Dry Comfort Gentle Care. 48 timers Regulation of Perspirant Minerals Without Alcohol Antiperspirant. Sådan noget. Ja, den er ret god. Og så har vi købt den her i Matas. Sådan en Sanex Thermal Repair Active Restore Complex. Og så har jeg vist ikke mere, jeg har købt i Matas. Vi ses i næste video. Husk at abonnere, kommentere og like min video. Hej hej.